Velkommen til Jalla 6. Tænk sig, der har været 5 festivaler før den her, og vi fortsætter. Jeg kæft, de skoer. Så kommer der en ældre mand. Så rejser han sig op, jeg rejser mig op og giver ham en krammer. Vi følte mig bare en del af det, og det var helt fedt. Altså. Og når jeg tager til AGF, så er folk ikke fremmede. Så er vi sgu sammen. Vi fælles om noget. Og... Nu vil jeg gerne på skolebænken igen. Nu vil jeg gerne lære noget mere. Nu vil jeg gerne have noget undervisning. Og det fik jeg så. Og så skal jeg videre her efter sommer. Så sæt dig selv i respekt. Ikke kom i klæde. Du må gerne skrue lidt op for musikken. Men nyt sted. Bliv eller lad mig tage dig med til et særligt sted, hvor vi udbringer kærlighed og holder sammen som en perlekæde. Det jeg har lært af min far, det er knokkel, at være positiv og være et godt forbillede. Bygge noget lort ovenpå. De vil bygge en city og bilde os ind i det centrum. Who's nice, det vil vi tale om et halvt tempo. Så hvis der kommer en hen og siger til mig, hvorfor holder du ikke ramadan? Skal jeg lige spørge mig, hvorfor går du ikke i kirke hver søndag? Jeg overholder bare ikke de ting der. Forstår du, hvorfor er der for min gade og min blok? Er der for mit folk og min flok? Jeg er der for min brødre, er der for min søstre. Jeg er der for de store og små. Jeg er der for min ghetto og mit klik. Så sæt dig selv i respekt. Ikke kom i klip. Når han går ud på en sag, kan jeg se over på den blok, hvor hans bedste ven, Ali, bor. Hej Ali, Ali var jeg Umar. Hej Umar, vi skylder at bruge dig. Og hvis du tror, vi lever i et fredeligt samfund, så tro om mig. Jeg kan hælde på alt sammen, du er ikke herfra, du kommer. Det er hårdt. Ende for denne her gang. Ja, vi håber, vi ses til foråret, hvor vi skal holde Jalla 7 på Aarhus Teater, som vi gjorde i sommer.